Carsten er gymnasielærer og underviser 2. ny i dansk. De har gang i et projekt om reklamer og tekstanalyse, og eleverne er godt i gang med at undersøge emner, skrive opgaver og sætte præsentationerne flot op. Om 3 uger skal de nemlig præsentere deres projekter for hinanden og for Carsten, og for 2 CBS-studerende, der læser Branding and Communications Management. Så skal vi over på CBS. Carsten har nemlig kontaktet CBS og booket en feedback session. Rikke og Amalie møder Carsten nede i informationen, og sammen går de op til klasseværelset, hvor 2. ny venter spændt, og præsentationerne går i gang. Efter hver gruppes præsentation giver Rikke og Amalie konstruktiv kritik og nye spændende vinkler. Eleverne i 2. ny nyder lidt anderledes og friske pust og de nye perspektiver. Og Rasmus fra klassen sagde faktisk noget om Carlsbergs reklamer, som Rikke og Amalie aldrig havde tænkt på. Det havde jeg aldrig tænkt på, de der. Nej, hvor spændende. Carsten nyder de engagerede elever. Det er fedt at se deres entusiasme. Det var dejligt. Rikke og Amalie har virkelig følt, at de kunne bidrage positivt med deres rådgivning. Og det skader heller ikke at få lidt på CV'et. Vidensdeling og synergi kan være ret svært at konkretisere, men feedback sessions er et helt konkret og håndgribeligt bud, som åbner op for mange fremtidige samarbejdsmuligheder.